Ej, vi spiser noget rundt. Faktisk en Conny Free, den var gratis. Hej, goddag. Jeg er mormor. Hvem er du? Jeg er Frederiks klassekammerat Natasha. Har I fået lidt for meget? Ja. Har I fået en hvert sted, I har været? Ja. Mere end det. Og hvad med chaufføren? Han har forhåbentlig ikke fået det. Nej, jeg tror, det er okay. Er I så fulde? Hold op. Hej. Jo, Frederik.